Klar til videofilm. Wow. Så den er slet så den farve nu bliver helt gul, ikke? Du ikke ændret noget, ja. Så kan vi også lige prøve med en tage en tændstik og sætte ind i og holde ned i. Det gør jeg også, når jeg spiller fodbold. Nu lukker jeg ikke her, fordi hvis jeg gør det, nu lader den stå åben der, for ellers så stiger trykket, vi risikerer at få slået syre ud i hovedet, ikke? Så tager du proppen af. Det kan jeg ikke. Nej, det gør jeg. Lasse. Flammen bliver kval. It's amazing.